Jeg tror, at kunstig intelligens kommer til at spille en ret markant rolle i fremtiden. Vi har ikke rigtig set det starte endnu. Vi begynder at se kunstig intelligens bygget ind i mange af de løsninger og applikationer, vi bruger i dag. Men vi er kun lige startet, og det er jo et af de områder, der sker mest massiv forskning i dag. Så jeg tror, det bliver ret massivt, og vi skal lære som mennesker at kunne navigere det her. Man kan sige, at den humanistiske definition på, hvad kunstig intelligens er, er jo noget med, at den kunstig intelligens kopierer menneskelige egenskaber og menneskelige kompetencer. Altså, de skaber et billede af os og de ting, som vi kan. Og så er der en mere teknisk definition, som mere handler om, at vi træner algoritmer med data og bruger de algoritmer til at hjælpe os med at tage beslutninger eller tolke billeder eller tolke tekst eller andet af den stil. En af lederens nye roller i forhold til kunstig intelligens bliver at være en form for etisk vagthund. Altså, lederen bliver jo konfronteret med nye analyseværktøjer, nye rekrutteringsværktøjer, nye måder at se verden og virksomhederne og medarbejderne på. Og jeg tror, det er vigtigt, hvis vi skal holde et fornuftigt kulturelt og dannelsesniveau i virksomhederne, at lederen lærer at navigere det her. Så han skal både forstå den kunstig intelligens, men han skal i allerhøjeste grad også være menneske for at kunne sikre, at de to ting de kan leve med hinanden og kan leve overens. Som leder tror jeg, det er vigtigt, at du forstår udviklingen. Du skal ikke nødvendigvis på lange kurser i tekniske aspekter af kunstig intelligens, men du skal forstå nogle af de etiske problemstillinger, som kommer, når vi bruger kunstig intelligens. Og du skal også forstå, at der er en positiv side af den kunstig intelligens, hvor vi kan udvikle nye produkter og nye services og nye måder at drive virksomhederne på. Men der er også nogle etiske aspekter, vi skal tage højde for i forhold til kultur internt og hvordan digitalisering påvirker organisationskulturen, nye arbejdsformer og nye arbejdsmarkeder, som kommer derude. Så det her handler om at kunne lære at navigere i kompleksitet.